Vi må gøre kanonen klar. Kanon, jeg elsker, når der sker noget sjovt. Gør kanonen klar. Nej, hjælp mig med kanoner. Jeg er ikke så god til kanoner. Jo, vi skal skyde på noget stort krudt. Nej, ikke med kanoner. Stikke. Nej, ikke kanoner. Det er hvis vi skal skyde. Det er smidt din svær. Jamen. Kom, er I snart parat med den kanon? De kommer nærmere. De kommer nærmere nu. Vi skal... Er du helt sikker på, at det her er en god idé? Det er en god idé. Vi kunne jo ramme nogen. Ja. Selvfølgelig kan vi ramme nogen, det er jo ikke sjovt. Nå, hey, så var den kanon fyret af. Nej, jeg skal ikke. Jeg skal i hvert fald ikke. Jeg gør det. Det er godt, Per. Så får den kanon fyret af. Ja, jeg skulle lige... Han vil ikke min, så 2 kæle i en tank. Det er utroligt. Ja, jeg synes... Det er godt. Nej, det tror jeg ikke. Ja. Jeg tror mere, det er røg. Kaptajn Hast og skud i røg. Ja. Det er fordi, det skulle lige så hver gang det blinker, så Ja, det kommer er godt. Men sig mig. hver gang det blinker, så skulle det lige så komme med. Her. Jeg synes ikke, Hvor du springer det blinker. der var ikke nogen Vi kan kanonkugle. bare gå hurtigt. Dem har jeg smidt over bord. Jamen, jeg vidste ikke lige Har så du bruges smidt dem over bord? Jamen, jeg vidste ikke lige så bruges til noget. Selvfølgelig skal vi bruge dem til noget. Bare på kuglen, jeg har fundet dig. Det er guvernørens fejl, det er guvernørens fejl. Nej, lad mig. Nu kommer det sådan her på banen. Du skal slås imod. Er det den dernede? Ja, det er den, vi skal slås imod. Nej. Hey, stor fækket mig. Det er godt, Per. Ja, du står ude i vandet. Her, tag de svinder. Så, Brøng Olsen. Der er ild i kanonen. Der er ild i kanonen. Der er ild i kappen. Jeg bliver givet sammen. Sprøjt og cykloner. De stikker af. Brænder ikke op af dem. Hvad skal vi dog gøre? Hvad siger over kanonen i hvert fald? Hvad er det for kanonen? Kanonen. Det er snoren, ikke? Ja, der er snor. Der er noget altid, vi kan. Hvad gør vi? Ej, det er jeg godt. Tror du, du slår den? Nå. Vist. Nej. Frøken Olsen. Det er den, vi har brugt for lækket. Sømands pirat dog gør. De stukket af, selveste frøken Olsen. Jeg er sikker på, at hendes far spærrer hende inde i tårn eller en fangekælder eller et andet grumt sted. Jeg ved, hvad vi gør. Hvad skal vi gøre? I morgen med daggry. Nej. Jeg har først. Jeg skal have plukket med en vismand her ombord. Tot! Hvor er han henne? Nå ja, kom herned. Hvad skete der lige? Kom herned. Jamen, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Jeg vil hjem. Det er nu bare at komme ned til kaptajnen, eller skal du stikke? Ja. Så går jeg ned til kaptajnen. Din indtørrede syltetøjsmad. Jeg har en høne, jeg skal plukke med dig. Nej, det kan jeg sige. Jeg er ikke god til at plukke høns. Det er slet ikke, hvis fjerden de skal. Det er jeg ikke god til. Er det ikke nemmere at sige, Det er din skyld. Nej, så får ingen Olsen nu dernede. Kidnappet tilbage. Okay, så Sin siger far, den forfærdelige guvernør Olsen. så siger vi det. Og du sidder hun fanget. Garanteret fanget.
i tårnet på hendes fars gamle ruin af hans slot. Bare jeg kan blive fri for det med hønsene. Det var din skyld, du smed alle kanonkuglerne i vandet. Nej, det tror jeg ikke. Du kommer til at gå blanken ud for det her. Nej, ikke blanken. Jeg plejer ikke blanken. Her, du bruger blanken. Ja, jeg skal derud. Du kommer ud til alle hejerne. Nej. Tag med. Blanken ud. Det kan vi godt en anden dag. Nej, ud med dig. Vi kan så alle unødigt last over. Den er så frygtelig koldt i dag. Jamen selvfølgelig er det koldt. Vi er ude på havet. Der er også hajer. Ja, selvfølgelig. Men ellers er det ikke sjov. Ja, det er den mildeste straf for dem. Ubodelige synd. Jeg ved, hvor skatten er. Ud med sig. En med ham. Men bare du fundet på, at han skulle blanken ud. Vi skal ud og finde skatten. Men først skal vi finde frøken Olsen. Så siger vi det. I morgen lægger vi til land. Så samler vi en helt flok fuld af gode pirater. Så drager vi afsted for at befri frøken Olsen. Hikke! Og du skal med. Vi skal kæmpe besvær. Bare ekstra sove sammen med høns. Det bliver hjemme. Alle mand i køjerne. Men kaptajn. Ja. Du er jo bange for land. Nej. Landkrabber. Nej. Jeg er ikke bange for noget. Det gælder frøken Olsens liv. Vi tager det i morgen. Godnat. De bringer en advarsel fra lejrens læge, som frygter, at en epidemi af maveonde kan være på vej til lejren. Lejren har nemlig konstateret et usædvanligt stort pilleforbrug. Ja, nærmest et misbrug, oplyser han. Han har således måttet udlevere adskillige piller først på dagen, for at de gæve pirater her på lejren har kunnet komme i gang med dagens opgaver. Der er uddelt medicin for både fordøjelse, syn og hørelse. Det utroligste tilfælde indtraf dog, da Andreas Stam mødte op ved lægen og bad om medicin for hjernen. Her måtte lægen opgive at hjælpe. Personer som dig har jeg desværre ingen mulighed for at hjælpe, sagde lægen. Du må hellere søge kontakt til en dyrlæge. I dag ankom den første skibsladning breve til lejren. Især sandfelterne blev favoriseret. Vi fattede ikke mistanke, da der var breve til Julie og Maria, men da der også var en stor kuvert til Jesper, vagtes vores mistro. Henrik, som sad ved siden af Jesper ved frokostbordet, udbrød, da han så brevet. Jesper, det er da din egen skrift, der er uden på kuverten. Jesper ville simpelthen være sikker på at få brev, så han havde bare sendt brevet til sig selv lige før vi tog afsted. Vi advarer Jesper om, at nogen er kommet til at gå planken ud for mindre. Nummer på. Det kan man ikke. Jeg tror ikke. Du kan holde det med fødderne. Der går man til den anden, som også går med. Når vi er verden.